Per Bak er fra Social Entreprenør i Danmark. Hvis du vil købe en julegave, der både tager socialt ansvar og er bæredygtig, så kan du købe ind fra en socialøkonomisk virksomhed. Og det kunne for eksempel være sådan en som Fairtrade Bazaaren i Aarhus. Jamen, jeg er taget på besøg nede hos Fairtrade Bazaaren, og Paul, kan du ikke fortælle lidt om, hvis man vil købe socialt ansvarlige julegaver, hvad er det så, man for eksempel kunne købe hos jer? Man kan for eksempel købe de her flotte sejtæpper fra Bangladesh, som vi har i 4 forskellige størrelser, fra barnevognstørrelse og op til dobbeltsengstørrelse. Og de ligger i prislejet fra 145 til 495 kroner. Til 495, og der er alle de her forskellige farver? Ja, og der er ikke to, der er ens. Super. Ja. Har du andre gode forslag? Ja. Så går vi lige hen. Ja, klarer du lige lidt med. Jeg lægger lige dem her, og ordner lige bagefter. Skal vi have andet. Hvad har du der? Ja, der bliver vi så i sari-afdelingen. Det er også fra Bangladesh. Det er kosmetikpunge til 79 kroner stykket. Og de kommer fra en organisation, ligesom sari-tæpperne, der hedder Dhaka Handicraft, og som er medlem af Verdens Fairtrade Organization. Så de er fairtrade-certificeret af en internationalt anerkendt organisation. Rigtig fint. Og der er også mange forskellige. Der er mange forskellige. De er unikke hver igen, ligesom sejtæpperne. Der er ikke to ens. Og det var samme pris, sagde du? 79 kroner for begge størrelser. Ja, det er billigt. Ja. Ja. Så tager vi til Sydafrika. Og herhen. Jeg skal lige sikre mig, at den kan tænde. Den her ikke. Der er vi den her. Så det er små lamper, du har? Eller? Jeg skal lige finde en, der kan lyse op. Det er lidt dumt, de har brugt dem alle sammen. De her solcellelamper er fra Sydafrika, og de bliver brugt i alle townships i dag i Sydafrika, hvor man får lys på den her måde, når ikke man har elnet. Og det virker ved, at vi har en solcelle heroppe. Står den i sollys i 12 timer, så kan lampen bagefter lyse i 12 timer. Og der er 4 små LED-pærer ind i bunden af låget. Det er så dem, der lyser op. Og så kan man fylde dem med forskellige pynt, eller man kan bare bruge den til at lyse op, hvis man skulle i haven, eller hvad man nu skal, når det er mørkt. Så det er bæredygtigt selvlysende julepynt? Det er bæredygtigt hele vejen igennem, ja. Ja. Og hvad tager du for sådan en? Den koster 295 kroner. 295? Og den findes også i en lille udgave til samme pris. Super fint. Ja. Så er der både lidt til julebelysning og det hele. Ja. Kan man også få sådan nogle cykler. Ja, det kan det være, at du måske skal tage den her ind af det. Det er en bedre baggrund. Ja. Hvordan er de lavet, cyklerne der? Cyklerne, de kommer fra Kenya, fra nogle der her Kick Trading. De er også godkendt af World Fairtrade Organization som Fairtrade. Og det er gammelt skrotjern, som de samler sammen og laver cyklerne af. Og de har fået en international erkendelse fra FN's miljøorganisation for deres arbejde for genbrug. Rigtig flot. Meget smukt. Vi går lige hen til nogle kort, før der kommer fra det samme. Aha, ja. Og her
placeret i en række kort, ligeledes fra Cake Trading. Det er dels håndlavet vandhørsindpapir, der er således at mange steder i verden, hvor der er overgødning, der kommer gødningsstofferne ud i vandløbene, og det trives vandhørsind rigtig godt ved og tilstopper vandløbene. Men her hos Cake Trading, der indsamler man det vandhørsind og laver papir ud af det. Og så laver man også nogle mønster på, både til jul og til resten af året, som er lavet af gammel skrotjern og pækdåser. Super. Og hvis nu man skal finde jer, hvad er det så adressen er her i Aarhus? Vi bor i Guldsmedgade 8A, lige over for Føtex i Guldsmedgade. Super fint. Tak skal du have for hjælpen. Velkommen.